I forbindelse med kulturbyåret i 1996 blev cisternerne for første gang åbne for offentligheden. Cisternerne lejes nu ud til Cisternerne, Museet for Moderne Glaskunst, hvor Connie og Max Seidenfaden er primus motor for alle cisternernes aktiviteter. Udstillingsområdet blev først etableret i det sydligste rum, længst væk fra slottet. I 2001 blev det muligt at åbne til det midterste rum, og endelig i 2006 blev det sidste rum åbnet. I dag har Cisternerne, Museet for Moderne Glaskunst, en permanent glasudstilling i den midterste cisterne. Og Slots- og Ejendomsstyrelsen har en udstilling med originale 1700-tals sandstensfigurer fra de danske slotte og slotshaver i det nordligste rum. Den sydligste cisterne anvendes til skiftende udstillinger, og det er i denne cisterne, vi i 2011 har mulighed for at betragte Jørgen Haugen Sørensens enestående skulpturer og reliefer. Omdrejningspunktet for alle skulpturerne er livet og døden, kærligheden og lidelsen, om end de så er formet i ler eller støbt i bronze. Jørgen Haugen Sørensen i cisternerne. Når jeg går til yoga, er der altid nogen, der løfter den højre arm i vejret i stedet for den venstre. Og da det åbenbart passer yogalærerne dårligt, at i rette sætte deres elever, har de opfundet begrebet den anden højre. Så når nogen rækker venstre arm i vejret, bliver der sagt nej i den højre, den anden. Som om vi havde to. Som om der var en anden virkelighed, hvor højre var den anden side end den højre, vi kender så godt. Og eleven et øjeblik var inde i den anden virkelighed, men hives ud af den og tilbage til den normale, hvor højre er højre. Højre og venstre findes. Virkeligheden findes. Vi findes, så længe vi findes altså. Vi danner os et fast billede af virkeligheden, men det billede er ofte bestemt af indre tilstande. Når vi er deprimerede, er syndermarken rodet og påtrængende. Lyset fra himlen elendigt, som regel gråt. Virkeligheden en våd, beskidt klud, nogen har kastet fra sig i græsset, og vi ville egentlig gerne være foruden. Når vi er lykkelige derimod, rejser træerne sig majestætiske omkring os. Lyset fra himlen lyser os op indeni. Græsset er måske grønt og underligt, eller hvis dækket af sne, grafisk tiltalende. Det er den indre tilstand, der skærer virkeligheden til. Ikke nok med, at den indre tilstand farver virkeligheden. Virkeligheden har selv mange farver. Grønne farver, grumme farver. Vi kan bevæge os imellem rum, som er af helt forskellige kvaliteter, og som borer sig ind i os med sine billeder og sansninger. Lugten fra en afdøds mund, for eksempel. Den døendes farve. Elendigheden i en forladt lejlighed, vi træder ind i. Et udbrud af vrede derhjemme. Buret inde af væggene af privathedens lukkede rum, hvor vreden trænger frem og kaster sig mod væggene. Volden imellem mennesker, både den fysiske og den, der finder sted i de sociale relationer på arbejdspladsen, i familien, i detentionen, på psykiatrisk afdeling. Det findes hele tiden, men vi ser det ikke hele tiden. Måske afviser vi det, måske lukker vi døren bag os og går fra det voldelige hjem ud i solskinnet og ser os ikke tilbage. Måske drømmer vi om vores døde søskende stive munde, der står åbne og ikke kan lukkes igen. Måske ser vi kun græsset og træerne og et smil fra hinanden.
Måske forstår vi ikke selv, når vi gør andre ondt. Men smerte findes, og døden og kroppenes opløsning efter døden. Vi kan måske lukke øjnene for den side af virkeligheden, for den anden højre, men den findes stadig, og måske bliver vi fattigere af at gå rundt med lukkede øjne. Det er det, vi har kunsten til. Ikke til at forskønne virkeligheden, men til at vise os den fulde virkelighed. Så jeg kan gå gennem syndermarken. Der er de høje træer, det grønne græs, børnene, der leger, hundene, der løber efter hinanden, egern, gibbernaben, der skriger en fredelig, almindelig virkelighed. Så kan jeg åbne glasdøren til cisternen og gå ned ad de rå trapper og komme ned til den anden virkelighed. Der er mørkt og fugtigt i rummet. Vandet drypper fra væggene. Strømmen løber lysende langs ledningerne, fordi alt er så vådt. Rundt omkring i rummet falder lyset klart og uafvendeligt på Jørgen Haugen Sørensens glasskulptur. De er uden nåde, uden slør. Det er den anden virkelighed. Det er mesterens hånd, der trækker den perfekte form frem af leret, det perfekte ben, den perfekte kurve, det perfekte røvhul, det perfekte glupske hundebid. Hvem siger, at denne del af virkeligheden skal være grim? Den er smuk, men den er grum. Kroppene ligger på række som efterladte efter en enorm ulykke, måske livets ulykke. Det er at være født som krop. Måske er det selve ulykken, og her ser vi resultatet. De ligner lige fra Pompeji. Smukt detaljeret, grumt realistiske. Her er det umuligt at lukke øjnene for den anden virkelighed. Et hvert lykkeligt snæver syn må afleveres ved indgang. Hoveder eksploderer i farver som efter et bombeangreb. Hunde slås som var de mennesker. Det er hele tiden kroppen. Kroppen som helhed eller kroppen fragmenteret, der bliver gengivet så tro mod virkeligheden. Den anden virkelighed. Det er som at blive sænket ned i et syrebad, få skrællet sine illusioner af. Som om det fiktive leveunivers er mere virkeligt end parken over cisternen med den solskin og glade hunde. Som om ens egen krop i vandreservoirets mørke forvandler sig til ler, og leret igen forvandler sig til krop, og man bliver et med det, der foregår i skulpturerne. Og når man endelig får revet sig løs, og går af de mange trin tilbage op i lyset. Det virker som uoverkommeligt mange trin. Er virkeligheden forvandlet? Den er mere helt, mere grum. Perfekt i sin redsel. En duft af vild mynte under stigende tusmørket. Der skal være et sprog, så tingene kan siges, som de er. Hverken mere eller mindre. Der skal være et hul i låget. I kroppen, så det kan regne ned i hjertet. Aften af granit er ingenting. Hundene slås, og farvelsukker drysser på faksen. Der skal være mange huse, så døden farer vild. Det hele er her lidt endnu, og peberroden blomstrer.